Jeg er færdig. Jeg er færdig med det her program. Nu. Tænk mig. Sådan kan man bare ikke opføre sig. Jeg har lyst til at finde et baseballbat og knalde ham i hovedet med det. Jeg gider ikke finde mig i sådan noget. Prøv at høre, det gider jeg simpelthen ikke finde mig i. Han er jo fuldstændig, jeg håber virkelig, I fik det på film, det der. Hvad er det, der sker, Jonas? Han går amok. Han synes jo, han kan jo ikke tåle presset. Den gamle mand, han kan ikke tåle det pres. Og han synes, vi er dårlige. Det går skide godt for os. Det går godt, og vi får en kor i gang ind. Fuck det, vi er jo ikke cowboys. Det er jo ikke det, vi er. Vi kommer fra København og laver alt muligt andet. Jeg skal fandme ikke finde mig i det pis der. Det gider jeg simpelthen ikke finde mig i. Han er en fucking gammel mand! Fucking idiot, mand! Fucking nar! Kom her. Jonas?